Hej og velkommen tilbage til et nyt afsnit her på BAM Podcast. Det er dejligt at være tilbage med et afsnit, hvor jeg har en med på podcasten. Det er et stykke tid siden nu, og jeg har faktisk lige optaget en anden intro, men det kunne jeg bare mærke, at det blev alt for overfladisk på en eller anden måde. Jeg startede det lidt weird ud. Men jeg havde den her samtale med, som I skal til at høre, med Elias fra MyProtein, som er Executive of Danmark med MyProtein. Nu fik jeg lige sagt det lidt skørt, men titlen står i hvert fald dernede i beskrivelsen. I kan gå ned og se den. Det var en virkelig indsigtsfuld samtale. Jeg lærte meget om MyProtein selvfølgelig, om Elias, om mig selv, om udviklingen af eksekvering. Jeg er ikke sikker på, at det er det rigtige ord for det, men det her med at skulle finde ud af, hvad der virker og ikke virker, og samtidig få det ud, man gerne vil have ud fra ens værdier og ud fra ens mål som virksomhed og som mennesker, og hvad ens hvad visionen er. Så det var virkelig spændende, og jeg er meget begejstret over snart at dele det med jer. Det er sådan lidt mærkeligt egentlig, fordi det er meget surrealistisk. Jeg kan huske selv, da jeg var mindre. Nu var det faktisk, jeg havde lidt glemt, at det var så nyt en virksomhed. Men jeg fulgte selv med ved MyProtein. Det er nok også der, det så er startet. Jeg havde sådan et ret svært forhold med deres sociale medier, hvad de delte, og hvordan de sådan delte influencer, hvad der ligesom blev promoveret eller mere sådan repræsenteret, og hvad for et image, eller på den måde, hvordan det sådan, hvad det skabte, hvilket vi også dykker ned i, og det er virkelig spændende. Egentlig så virkelig en enormt, bare mærke hans fantastiske energi gennem interviewet, episoden. Det er virkelig fantastisk at mærke. Jeg bliver også helt rart nu, altså, jeg ved ikke. Det er bare, jeg tror, at det er imponerende, og det er magisk at se, hvad man kan skabe, når man er ærlig og af sig selv, og tør at sætte sig selv derud, og være modig. Så jeg håber, I nyder afsnittet lige så meget som eller episoden og interviewet med Elias lige så meget som jeg gjorde. Can't wait. Yes. Jeg er virkelig begejstret over det. Så lad os bare komme i gang. Halløj. Hej Elias. Hej. Halløj. Ja, det kan jeg godt. Kan du høre mig? Super. Ja, det kan du godt. Super. Ja, det kan jeg. Ej, hvor godt. Nå, fantastisk. Jeg har lige fået... Jeg har lige fået frokost. Jeg er lidt i et flyttemarked lige nu. Men jeg er klar. Du er lidt... Ja, eller flyttemarked.
Ja, ikke markedet. Nå, Marit. Ja, okay. Ja. Ja, Jeg tænkte, jeg skulle i markedet. Så er det. Nå, ja, okay. Du flytter ja, det er, fra nuværende sted, du? ja, jeg skal flytte til Gætter London på. i morgen. Ja. Ja, så Okay. der, Ja, okay. Så det er... ja, det er forholdsvis tæt på. Det er stadig i England i hvert fald, men det bliver, hvad skal man kalde det? Ja, det er bare træls at flytte. Så, men, Ja, okay. Det kan jeg sagtens følge dig i. Hvad synes du, der kan være mest uoverskueligt ved det? man glemmer altid, hvor meget lort man har liggende. Alt, ja. Jeg havde tænkt, det tog en halv dag at skulle flytte, men det kan jeg godt se, de gør det i hvert fald ikke. Der er meget, der skal findes frem og sorteres og smides ud, og så puttes i bokse og flyttes. Ja, det er bare træls. Ja, det er rigtigt. Det er godt, du siger det, for jeg skal selv flytte herfra, hvor jeg er nu. Hvor er du henne nu? Lidt under en måned. Så er sådan... Odense, okay. Odense. Ja. Nå, så jeg flytter 2 kilometer væk, men det er altid lige det der med, hvor lang tid, hvor meget kommer det til at og det er altid mere, end man lige regner med. Altså sådan, ja, det er det. Nå, men dejligt, fantastisk, du ville have lyst til at være med her. 100%. Vi får, altså, når man arbejder hos MyProtein, så får man tit mange sjove sådan, requests og folk, der vil arbejde sammen med en, men vi har ikke arbejdet med så mange podcasts endnu. Vi har kun arbejdet med en anden podcast for det er et år siden eller sådan noget. Ja, okay. Ja. Så ja, det er super. Hvad er det for en? Det er lidt skidt, det kan jeg ikke engang huske. Men det er, den er lavet sammen med Frederik Fetterlein. Han har været inde over den. Nu kan jeg ikke engang huske, hvad den hedder. Okay. Hvem er det? Ja, Frederik Fetterlein, det er ham, der er tennisspilleren. Ja. Nå, okay. Og den sponsorerede vi lidt og arbejdede med dem. Men jeg kan sgu ikke huske, hvad podcasten hed. Sådan er det. Ja, spændende. Ja, men jeg har godt sådan virkelig også tænkt meget over, at lige at kunne finde noget sådan til at forberede, men lige så meget er det også, fordi jeg har virkelig en nysgerrig på det, I laver, og så gør det nærmest egentlig også bare endnu mere spændende, når der ikke altså det er fint, vi kan bare tage den. Jeg har også bare tænkt at tage den på gefyl, eller hvad man skal det, så så det er bare at spørge løs. Nice, tak. Ja, men så tænker jeg da egentlig bare, at jeg vil starte med at spørge dig omkring din egen historie, hvor du kommer fra. Ja. Din baggrund. Min baggrund. Jeg er født i Aarhus på Skyby og boede der til 2007. Og så flyttede jeg med mine forældre og min søster til Grønland, og er egentlig opvokset på Grønland. Okay. Og boede der i Nuuk, hovedstaden. Og ja, er egentlig sådan, jeg opfatter mig selv som mere grønlandsk end dansk. Jeg var 8 år, da jeg flyttede op, så det har været fra anden klasse af, og så igennem hele folkeskolen, jeg har været deroppe. Og så taget første G. Og så flyttede jeg så derfra. Jeg ved ikke, hvor meget du vil have at gå i detaljerne med det. Altså, okay. Så meget du har lyst til det. Altså, mange der går i skole i Grønland, når de når 10. klasse og ligesom skal videre derfra, så beslutter man sig lidt for, om man vil gå på efterskole, eller om man bare vil videre i gymnasiet med det samme. Og der er rigtig mange, der så tager på efterskole, men vi har få efterskoler i Grønland. Jeg tror, vi har 3. Så de fleste, de ender med at tage til Danmark. Så det endte jeg også med at gøre, der var de der 15-16 år eller sådan noget.
tog til Danmark og boede på Vardegnens Gymnasieforberedende Efterskole, som ligger lidt ude for Esbjerg, og gik der 1 år. Okay. Og det var egentlig sådan, der min, hvad skal man kalde det, rejse og grunden til at endte hos MyProtein, den egentlig startede, kan man godt sige på en måde. Fordi jeg havde en drøm om at komme ned på en skole, der hedder United World College, og studere min gymnasieuddannelse. Og den ligger i Hongkong. Eller, der er mange af dem. Der ligger 16 skoler rundt omkring i verden, tror jeg. Men jeg havde så en drøm om at komme ind på den her skole her, men man skal bruge eller du skal have et stipendie for at komme derind. Så jeg havde ligesom en målsætning for at sætte mig selv op så godt som muligt, og få så gode kort på hånden til, når jeg skulle ansøge det stipendie til at komme ind på den skole. Så jeg valgte egentlig Vardegnens efterskole, på grund af, at det er en meget boglig efterskole. Så i stedet for at fokusere på fodbold eller idræt, eller hvad fanden man nu skulle, så var det mere bøgerne, der var fokus på der. Så det kan man sige, det var måske en lidt anderledes, hvad skal man kalde det, approach i forhold til, hvad de fleste de gør. Men det var simpelthen den vej, jeg valgte at gå. Jeg tænker også, at det er spændende, at du lige vælger altså jeg kan godt selv lide sport, men jeg tror bare, det har været den her idé om at komme lidt ud i verden og prøve noget andet, i stedet for at gå på en normal gymnasieuddannelse, som alle mulige andre. Jeg tror, den der sådan eventyrslyst, den har nok været der lidt siden jeg startede med at flytte til Grønland. Når man ligesom først er kommet et sted hen, så får man lyst til at prøve noget andet på et tidspunkt. Det vækker lidt en lyst til det. Så jeg gik på efterskole i Danmark i 1 år, og så tog jeg tilbage til Grønland, og så tog mit første år på et gymnasie deroppe. Og så ansøgte jeg så om det der stipendie til United World College, som er en 2-årig IB. Og det endte jeg så med at få. Og endte med at have 3 valgmuligheder, enten at tage til Norge, Canada eller til Hongkong. Og hvis man har været i Grønland eller kender folk, der er fra Grønland, så ved man godt, at Canada og Norge, de kan godt minde ret meget om Grønland, i hvert fald naturmæssigt. Så der havde jeg det sådan lidt, at det var måske lidt for meget af det samme, og jeg tænkte, hvis man alligevel skulle et nyt sted hen og bo alene og møde nye mennesker og sådan noget, så altså go all the way, ikke? Så jeg endte simpelthen bare med at tænke, nej, fuck det, vi tager sgu den i Hongkong. Og så flyttede jeg derned, da jeg var 17, tror jeg. Eller 18, det kan jeg ikke huske. 17 eller 18, det er lige der omkring. Og der startede sådan hele... altså det var sådan der, jeg tror mit liv tog den største drejning i forhold til, hvad der ligesom kommer til at ske fremadrettet. Og grunden til, at jeg stadig ikke bor i Danmark.